Vi stiller om til Sesamgade-sporten, og i dag sender vi direkte fra Sesamgade Open. Tak, frøken. Cookie er i topform. Han har trænet til den her kamp i månedsvis. Og her begynder han ved at åbne en madkasse. Nu begynder han. Og nu er madkassen åben. Der er points til Cookie Monster. Godt klaret, Cookie. Tillykke. Ja, ja. Og nu ser vi til Harry, som skal til at åbne en bog! Ja! Han kan det! Klar! Bogen er nu åben! Ja! Og så vender vi tilbage til Cookie Monster, som skal åbne en kagedåse! Den er åbnet! Ja! Og så er det over til Harry, som vil forsøge sig med et glas med peanut butter! Åben æske! Åben mund til småkager! Nej! Det er altså nej!